dybe dale, indtil smerten holder op. Løft dig over i tidens storskab, at hvile dig op på bjergets top. For du er det eneste tilbage. Det sidste lys, den smukkeste drøm på den her ensomme planet. Er du ingen blikker stille, jeg venter på dig hjem. Styr dig ud fra høje huse, vi skal aldrig skilles mere. Følg mig over dybe dale, indtil smerten holder op. Løft dig over tidens storskab, hvil dig op på bjergets top. For du er det eneste tilbage. Det sidste lys, den smukkeste drøm på den her ensomme planet. Det sidste lys, den smukkeste drøm på den her ensomme planet. Var der noget, der ringede? Nogle klokker? Så, jamen det er en sang. Jeg tror, hvis man har spillet den mange gange, så jo mere vil man synge med på den, ikke? Gå hjem og høre den måske på Spotify eller et eller andet, hvad jeg har lyst til. Dejligt sang. Nu skal jeg igen ikke spille guitar, men den næste sang hedder Sidder på et værtshus. Og den er skrevet af John Mogensen, og den spillede han sammen med dem i 1970. Og så gjorde Bjarne Liller den rigtig kendt i 1979. Og Bjarne og hans kone og datter boede faktisk i Vimmelskaftet, jeg ved ikke om I vidste, frem til slut 70'erne, hvor de blev skilt. Og datteren, hun var min søster Sines rigtig gode veninde. Og jeg har selv været på besøg derovre, og altså, man kan jo sige meget om, men Liller, han kunne godt have spillet banjo. Det kunne han. Og så gik han jo solo derefter og fik blandt andet den her sang og andre ting. Var det hvor? 40 år ensom dag? Ja, og sådan nogle ting. Du skruer på det. Og så skal vi lige lave en reklame for værtshuset.
det er jo på en måde en parallel social institution, hvor samfundets normer og bekymringer lægges til side for en stund. Og på værtshus, der er man jo ærlig om sine glæder og sorger. Der står altid en klar med en trøstende skulder og en skarp. Hvis du har haft en dårlig dag, omvendt står der også en klar med en high five og skarp, hvis du har haft en god. Så der er mange grineflip, ølknus, komplimenter, smøger, drikkepenge, high fives, terningsspil, rockklassikere. Altså det har vi måske ikke så mange af til dagligt, og de har faktisk fundet ud af, at folk, der går der på krydset, hvad det hedder alt sammen, at de har det socialt bedre end dem, der sidder derhjemme og er helt ensomme og så videre. Og de har et bedre liv, selvom de sidder og røger og drikker hele dagen. så det er altså, hvis I sidder og keder noget, så er det bare afsted på værtshuset. Men Carsten, du giver den gas. Sidder på et værtshus nær ved Gammel Strand, brugt af vandskæg, meget dygtig mand. Gæsterne forsvinder, klokken er vist 5. Ring hjem til konen, se jeg komme hjem til Skidebane, hvor her bevares, man har været borte et døgn. Hvorfor blev man væk til? Det skal jo forklares, men du tror jo nok, det er løgn. Man vil bare sidde, få en lille tår, glem alle pligter, ligesom i går. Men lige bare det lørdag, man skulle slappe af, så faldt man i vandet, et underlag. Sammen med de andre, en tur ud i solen, og de ud og fører sig frem. Ind på tid og sted, der var klister på stolen. Hvordan skal man så komme hjem? Sidder på et værtshus nær ved Gammel Strand, hvor der bærer et skæg, meget ved mand. Gæsterne forsvinder, bandet er forbi, og vi til en skår, finde lidt initiativ. Dagen bryder frem. Nu må jeg vist hjem. Skal vi lige skifte guitar? Og den næste sang hedder Samme ånd som os. Vi skal lægge mærke til tegningen der. Det er min barnebarn, der har tegnet den. Jeg spurgte, om hun ikke kunne lave en tegning, der illustrerede sådan nogen som os, der sidder i det og tænker på kærlighed. Hun er 12 år. Sjovt nok så havde Poul Krebs nærmest opgivet sin karriere, da han skrev den her
You Were My Sweetheart til Henning Stærk. Og så i 1995, så skrev han sådan nogen som os på bagsiden af singlepladen. Og så gik det stærkt. Den blev solgt i 250.000 eksemplarer. Budskabet er enkelt. Vi har brug for en kæreste, også oppe i alderen. Selvom vi har faret rundt som 2 satellitter hver for sig, og haft gæld og opnået alle mulige erfaringer. Så det billede, der illustrerer sangen, det kan I måske gætte, hvad det er for et. Kom lige og sæt dig, kom lige og let dig, kom lad mig mærke dig igen. Kom lige og hold mig, hold lige om mig, kan vi sige, vi starter her igen. Vi har været ude i universet, som to sælger hver sin vej. Men heldigvis så er vi landet, og du lige nærheden af mig. Som nogen som os, der har jo brug for en kæreste. Og den kæreste, jeg tænker skulle være dig. Så sæt dig lidt, vi er lige ved at lære. Som en stigen og på rette vej. Vi har jo hinanden, der er ingen anden. Det vi drømte om var alt, hvad skulle til. Der er ingen, der diskuterer, der er ingen, der udleverer hinanden allerhøjst ved af sig selv. Erfaringerne riger, og gælden er så lige for en stund. Men lige hvad jeg siger, er det kun ord, der kommer ud af min mund. Så nogen som os har jo brug for en kæreste, og en kæreste jeg tænker skulle være dig. Så sæt dig lidt, vi er lige ved at lære. Som en stigen op på rette vej. Spil. Og gennem er så lige for et stund. Så nogen som os har jo brug for en kæreste, og en kæreste jeg tænker skulle være dig. Så sæt dig lidt, at blive lige ved at lære det. Som en stigen op på rette vej. Vi har brug for en kæreste, og en kæreste jeg tænker skulle være dig. Så sæt dig lidt, vi er lige ved at lære. Som en stigen op på rette vej. Nå, jeg har gjort det så besværligt for mig selv som muligt, så jeg skal give det en til. Men det er jo ligesom, hvis jeg skal spille fingerspil, så er det altså,
så lidt nemmere med en spansk guitar, end det er med en western. Og så får I også lidt forskellige lyde. Det lyder ikke helt ens hele eftermiddagen. Ja, jamen Yesterday, den havde vi jo så også med sidst med Beatles, hvor jeg var en makker der, hvor vi spillede noget solo sammen. Men, hvis nogen kan huske, hvad jeg sagde om den sidste, så var det jo, at jeg troede altid, den handlede om en anden kæreste, han havde mistet, og der ligger måske også lidt i det, men den handler lidt mere om hans mors død. Familien var meget fattig, og da moren dør som 14-årig, som moren er, da Paul er 14, så siger han, hvad skal vi dog gøre uden mors indtægt? Og det kommer altså ikke til, altså det var sådan upassende at sige. Og derfor, når I kan huske teksten i Yesterday, siger I said something wrong, jeg sagde noget forkert. Og det er altså, det er i hvert fald det, han har fortalt, at det er det, der ligger til grund for, at han siger det. Det er lidt sjovt. Så den er jo kåret til en af verdens bedste sange, så vi må prøve at se, hvad vi kan gøre ved den. Yesterday, now my world seems so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday, it's suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong. Now I know for yesterday. Such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Lyse nætter. Når man bor i Gudhjem, så sidder man så nede på Nørre Sand, og så sidder man og tjekker der. Og så den 17. maj, der dropper solen lige uden for havnen. Og så skal vi sidde der igen den 26. juli, fordi der går den tilbage igen. Så det er i hvert fald Gudhjems helt lyse nætter. No.
Jamen, Aske Albertes halvbror, i sommeren der 1987, så kommer han hjem til Danmark. Han har været i udlandet en del år. Og så boede han hos Albert og hendes familie, og lyset strømmede ind og inspirerede ham til, og melodien kom til ham, og som lyn fra en klar himmel, og Albert lavede også teksten. Bing. Og hun lavede sådan en solblad i 1991, som netop hed Lyse Nætter. Og man kan se sangen som sådan en glæde over den danske sommer. Men der ligger også en anden melankoli i den. Og jamen, der har jeg også sådan lavet lidt sjov med den. Rens. Nu kommer fuglene igen, og lyset vælter pludselig ind. Det kommer gennem alle spejl, og lyset vælter er tilbage. Alt hvad der rørte sig igen, da du var rejst, var det så nemt. Hjertet ved godt, hvad det ønsker sig, at pynte sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig. Du er tilbage med varme dag. Du er hos mig. Og lyset vælter pludselig ind. Det kommer gennem alle spejl, og lyset vælter er tilbage. Alt der rørte sig bekendt, da du var rejst, var det så nemt. Men hjertet ved godt, hvad det ønsker sig, at ønske sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig. Du er tilbage med varme dag. Du er hos mig. Og så må det være skændende. Nu kommer fuglene igen, og verden vælter pludselig ind. Vel parasoller og sandaler, bølger maler alt i sand. Jeg havde huset fuld af ben, og lille frugter båret ind. Ved hjertet ved godt, hvad det ønsker sig, at pynte sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig. Du er tilbage med varme dag. Du er hos mig. Du er tilbage med varme dag. Du er hos mig. Prøv at lade teksten stå. Det er meget sjovt. Nu er det jo klimatider.
før stod der, og nye frugter fløjet ind. Kan I huske det? Nu er det jo båret ind. Det er jo svært, at man sidder der i sin elbil, men så har man altså alle mulige varer, der er købt ind, og man gør alle mulige ting. Alting er lavet af plastik, og det er olie, og jeg ved ikke hvad. Det er altså svært. Det er en svær verden, vi er i, og det gør også, kan man sige. Nå. Ja. Det er jo snart den 1. marts, jo. Så. Så den kan vi jo godt tage. Jeg havde jo, hvis der er nogen, der så havde jeg fødselsdag forleden dag, og min søster, hun synes ligesom, jeg var rodet fra Bornholm, og så plantede over i Jyllands, om jeg kunne overleve det. Det synes hun så godt, jeg kunne, men så ja. Hvad var det dog, der skete? Mit vinterfrosne hjertes kraft må smeltes ved at se den første dag i marts. Hvad gennembrød den sorte jord og gav den med sin skyld og flod et stænk af himlens tone, den lille anemone jeg plantede der i fjor. På Lolland jeg den hentede et kærtegn fra min følende ø, så gik jeg her og ventede og tænkte, den må dø. Den savner jo sit skovkvarter, sin lune luft, sin frilhed. I denne fjendske zone, hvor går min anemone, jeg ser den aldrig mere. Nu står den der og ligger, så sejrsæt i Jyllands brus, ukuelig og sikker, trods ensomhed og mus. Som om alverdens modgang her har givet den et større værd, en lille Amazone, og dog min anemone, som søens bølge skær. Mit hjerte koldt og hårdt som kvart, det smelter ved at se det den første dag i marts. Jeg tænkte i mit skældelse, min sjæl og glæde, da jeg sad i vinterens rumme dole. Nu gør min anemone mit hjerte aldrig glad. For denne rene farve, den er mig som min borgensbog, den lader mig nyfødharve, en evighed af håb. Så bøjer jeg mig der mod jord, og stryger dit silkeflor, en flig af nådens trone. Du lille anemone, er din skaber stor. Jeg glemte jo at sige ret meget med den her sang. Men det man kan i hvert fald sige, det var, at han lader den trykke i Den Blå Anemone i 300 eksemplarer, Kaj Munk, og bruger dem som en slags julehilsen ud til sine venner i 1943. Og hvad sker der så?
5. januar bliver han jo skudt af Gestapo. Og så skriver, melodien kommer først til Eigil Heider i 1945. Så ved vi det. Noget ikke hørt selv. Nej, det gjorde han selv. Ja. Johan? Nå. Er vi at være? Ja, det er ved at være. Okay. Nå. Er det det sidste nu? Ja. Ja. Skal vi ikke tage noget om helte for sjov? Den bruger lidt frem med. Vi tager begge to, så skriver en af bordet. Vi tager den begge to, og spiller det en dogtempo. Skal jeg sige det om først? Kan jeg nå at sige det om? Ja. Jamen altså... Den er jo ret interessant, fordi han er jo sådan en... Jeg får nerver og migræne, blot jeg skærer mig på en dolk, og der er danske helte, hvor vi for fanden, og det lyder som om, de er sådan halvnazistisk, men vi må jo erkende, altså har vi jo lært her af Putin og det hele, at hvis vi ikke er tydelige i vores reaktion mod folk som Hitler og Putin, så går det galt. Så sådan helt bare ligger og trækker radiser op, det går nok ikke. Men alligevel kan man sige, hvis vi bare holder fast i det ord, at vi bliver ved med at lave underliggende tekster, vi vil fred, vi vil samdrøg, vi vil. Altså i stedet for bare kun at sige, at vi vil kun krig mod Putin og det hele, altså, men vi er ved med at sige, men det vi ønsker, det er fred. Vi er ved med at holde fast i det ord, fordi hvis vi er ved med det, så har vi sådan en eller anden form for magt. Ord har meget magt, så hvis alle folk bliver ved med at sige det som sådan en gennemgående, så kan vi også vinde. Så. Livet er en morgengave, sjælen er et pilgrimskål. Der står fokus i min have, der står øl op på mit bord. Under himlen hænger lærken, som et færdigvinget frø. For en lærke tænker hverken på at hente eller dø. Her i freden ligger stille, her er ingen larm og storm. Jeg har sovet hos baseret og et brev med pure løgn. Lad en verden slå for manden og bekæmpes med spot. Jeg vil enes med hinanden om at sikre alt godt. Samson Vigre styrke tænder, hele Brøndsen knaks i ben. Af disse to eksempler er mit dårligt søge en. Jeg har aldrig dræbt filistre eller kæmpet med en hej. Og når stærke mængdevister synes jeg det er synd for mig. Der er nok som går og susler med at springe kloden væk. Jeg vil ikke have skærmysler og kanoner bag min hæk. Mens de andre går og sveder for at lide hinanden langt, vil jeg pusle med rubiler, selleri og pastinak. Jeg vil ikke slås med bisser, jeg vil så og ikke slå. Selv de rødeste radisser kan man roligt lede på. Der er nok af danske helte, som er danske hele dagen, og går rundt og spænder bæltet, mens de råber fy for fan. Tiden går og tiden bærer, store mænd til mandigdom. Jeg er serven blandt reserver, bryder ofte ud i gråd. Jeg får nerver og migræne, blot jeg skærer mig på en dolk. Jeg vil hellere stå i blæde, end stå lys på pæne folk.
en dejlig gave. Jorden er en herlig jord. Der er øl og i min mave. Der står fokus på mit bord. Når reserverne skal stille for at splitte kloden af, skriver jeg med ruspersille verdens mindste hentegrad. Tusind tak. Det er et fantastisk publikum. Det er udfordrende.